Ja, også i London. London er, tror jeg også bare sådan 2-værelses lejlighed, kan koste 20-30.000. Så min husleje er på lidt over 4.000. Det er jo meget billigt, jo. Yes. Men videoen skal helst ikke splitte. Lad os lige se, skal jeg gerne være under 15 minutter. Det er noget, vi slet ikke. Jamen, så må vi jo vaske lidt op. Skal vi lige vaske op 5 minutter. Jeg uploader så lige det her. Uploader det her, så hvis jeg ikke står og tager helt vildt op, for nu skal vi lige vaske op 5 minutter. Uploader det her, og så uploader det andet der, de der 4 dele. Hvor jeg kigger på det der. Yes, lad os få noget af det væk her. Den der Microsoft Flight Simulator 2020, den skal jeg altså simpelthen have. Men det er først, når jeg får en ordentlig computer. Det kan også godt være, at jeg skal have sådan en stationær computer, som jeg bare bruger til at sidde hjemme og optage spil på. Fordi hvis man skal have sådan en bærbar gamercomputer også, som er kraftig, så koster det altså nærmest dobbelt så meget. Det gør ikke rigtig nok, at gøre det. Jeg kan sagtens få en kraftig gamercomputer til 8-9.000. Men så får jeg lige pludselig sådan en skrummel, der står over og larmer med sin blæser. Det gider jeg, at jeg har kørt på det 20 år, jo. Jeg har haft sådan en skrummel stående i min stue, etværelses, der var stået. Også når jeg skal oplåse, men skal den nu stå hele natten og stå og larme? Det er det, jeg gider at høre på det. Den der larmer ikke særlig meget. Og sådan en bærbar klemmercomputer larmer ikke særlig meget. Og den anden jeg har, Acer, jeg har, den er fuldkommen lydløs. Lad os nu bare vaske den op her så. Glaslå også her. Nå, jeg synes det er smart, sådan gamer, bærbar gamercomputer, man kan bare tage det med sig. Det er sagtens få en kraftig gamercomputer, der kan køre de der spil. Det koster altså bare og så nærmest det dobbelt så meget, jo. Men jeg skal bare huske en anden gang, når jeg købte, det skal være sådan en i7. Jeg skal ikke købe de der i5. Det skal, når jeg kan gamercomputer, så skal det være med den der i7-processor. Hvad skal det op her? Og hvis jeg har købt den der, så har den været i7 plus, så har der været i stedet for 4 GB på grafikkortet, så har der været 6. Så har det været noget helt andet noget. Så har jeg haft 50% mere RAM på mit grafikkort. Plus processoren har været hurtig også. Det kostede 3.000 mere om måneden. Jeg gjorde det ikke for at spare penge, men 3.000 kroner mere om måneden over 2 år, det er ikke så meget. Det har kostet 1.500 kroner mere om måneden og sådan. Så det skulle jeg have gjort. Så skal jeg have sådan en gamer laptop igen, så skal der altså være en med en i7. Det skal ikke være
være sådan en discount i5 med lidt mindre grafikkort på, så for det så er det ikke rigtigt. Så er der ikke rigtig en gamer og laptop med, så er det bare sådan en hurtig kontor. Yes, gider vi ikke at vaske op mere? Ja, man kan få sådan nogle kontorer og PC'er, som også har grafikkort med 2 GB på, jo. Sådan en halv semi-gamer til sådan noget der, kan man godt få. Det er jo ikke sådan noget, jeg skal have. Det er en rigtig gamer, jeg skal have. Der skal være rigelig med, med RAM på grafikkortkommelse. Som 6-8 GB. Men de der, man kan få i dag, de er jo virkelig hurtige. Nej, det er de der GeForce i3000-serie. GeForce i3000-serie. Med 8 GB RAM på, og så 16 GB. Det er så 11. generation, men er jo nærmest næste år, så er jo 12. generation på vej i slutningen af næste år. Så det kan da ikke være, at det er den 12. generation, en 12. generation, jeg skal have. Eller sådan en 11. generation, der er nu på et godt tilbud. Så jeg har kigget på en til 8.500 på Elgiganten. Sådan en Asus TUF Gaming. Med 17 tommer skærm, 16 GB RAM og grafikkort med 6 GB RAM, tror jeg. Det er i7. Altså, den koster 8.500 nu, men et år, så kan jeg måske få den til 6.000. Når den nye 12. generation så er på vej til næste sommer, så laver de sådan noget weekend-tilbud, udsalg, noget, så bliver den sat ned til 5.995. Så hvis jeg lige har 6.000 på mit Mastercard, jamen så er det bare at bestille. Men jeg skal lige have lidt over 6.000 på min Mastercard. Så gør man, jeg skal ikke have det på et nyt lån, hvor jeg skal betale 8.500 over 2 år plus renter og omkostninger. Jeg skal ikke betale 600 kroner om måneden i 2 år, ikke oven i alt det her. Nej, så jeg kan slippe ikke. Resten af året kan jeg ikke købe noget, heller ikke næste år. Første sommer 2023, og sådan er det bare. Om 2 år. Men det første jeg gør om 2 år, er jo ikke, jeg rejser ikke ud om 2 år og køber en computer til 10.000 og så andet. Jeg godt vil hellere have et kørekort. Jeg vil hellere have et kørekort til 15.000 end en gamercomputer. Og jeg vil også hellere have en brugt bil til 15.000 end at købe den her gamer, bærbare gamercomputer til 15.000. Jeg har så sagtens fået en brugt bil til 10-15.000, som jeg kan lægge og komme rundt med. Så skal vi lige sætte på plads. Nu skal det her blive 3 dele. Vi mangler lige at vaske det op her. Yes. Gryden på plads, låget også. Og tallerkener. Jeg skal købe flere af de her. Den er 20 år gammel, skal have det friluftsbutik, det hedder en MUG, altså en krus. MUG. Den norske betyder en kop eller sådan noget. Yes, så blev vi simpelthen færdige. Skal jeg så bare lige vaske hænder.
skyllet vindruer af på et tidspunkt. Det kan vi også bare gøre nu. Og så sprøjter det mere på vandet. Det er jo ikke noget for noget, så er det top igen. Bruge en skål her. Med den står over her. Så er der lidt vindruer her. Lad det stå her, så kan jeg spise det i aften. Nu vil jeg lige vaske hænder. Så kunne jeg gå i bad og barbere mig også. For at vente til i morgen. Tirsdag, så kan jeg holde til på fredag. Yes, der tror jeg går noget galt med den her. Nogle gange så kører den bare hen over jorden der. Yes, mangler den her skud med den. Og mit kamera er løbet tør for strøm, så jeg skal også uploade det her, men uploader det her først. Jeg skal også pusse næse, jeg skal på toilettet, og så skal jeg vaske hænder igen. Så. Jeg skal også pusse briller og sådan noget. Yes, lad os bare stoppe videoen. Jeg har en masse småting, jeg skal ordne her.